Denne video giver en praktisk forklaring på, hvordan elektromekaniske relæer fungerer. Disse relæer spiller en afgørende rolle i styresystemer og elektriske kredsløb. Ved at forstå deres funktion, kan du effektivt designe, forbinde og fejlfinde kredsløb, der anvender dem. Relæer er særligt nyttige i industrielle styresystemer, fordi de gør det muligt for lavstrømskredsløb sikkert at koble elektriske belastninger. Det betyder, at små signaler kan styre stor effekt uden fare. I denne video giver vi en grundig forklaring af relæer, herunder deres indvendige komponenter, såsom spolen, ankeret og kontakterne. Vi viser også et eksempel på, hvordan et relæ kan forbindes. Forståelse af de grundlæggende principper bag relæer er vigtig, når man arbejder med industrielt udstyr, såsom motorstyringer, sensorer og transportbånd. Inde i et relæ finder man en elektromagnetisk spole, et anker, en fjeder samt bevægelige og faste kontakter. Spolen er viklet omkring en jernkerne. Når der tilføres spænding, dannes der et magnetfelt, som aktiverer omskiftermekanismen. Ankeret er en bevægelig arm, som magnetisk tiltrækkes af spolen, når den spændingssættes. Dette får ankeret til at bevæge sig og ændre de elektriske kontakters position. Kontakterne åbner eller lukker forskellige forbindelser i relæet. Der findes normalt åbne og normalt lukkede kontakttyper. En fjeder sørger for at føre ankeret og kontakterne tilbage til deres normale tilstand, når spolen bliver spændingsløs. Begrebet pol henviser til antallet af kontakter, der kobles, mens kast henviser til antallet af stillinger. For eksempel betyder SPDT enkeltpolet dobbeltkast. Når spolen spændingssættes, trækker magnetfeltet i ankeret. Dette åbner de normalt lukkede kontakter og lukker de normalt åbne kontakter. Dette eksempel viser, hvordan et relæ kan bruges til at styre en motor og koble høj effekt. Selvom kontaktorer eller frekvensomformere oftere bruges til motorstyring i dag, giver relæer mulighed for galvanisk adskillelse. For eksempel kan en udgang på 24 volt jævnstrøm fra en PLC bruges til at styre en motor på 120 volt vekselstrøm. PLC'en aktiverer relæet, som derefter kobler 120 volt forsyningen til motoren. Relæets kontakter håndterer den høje strøm og beskytter PLC'en. Lad os se på tilslutningen af et simpelt relæstyrekredsløb. I dette eksempel har vi en tegning af en relæsokkel. Klemme 7 og 8 er der, hvor du tilslutter spænding til relæet. I det viste kredsløb er den positive side klemme 8. Du skal forbinde en ledning fra trykknappen PB1 til klemme 8. Klemme 7 forbindes til den negative forsyning. For at tilslutte signallamperne føres den positive spænding til klemme 5. For den røde lampe forbindes en ledning fra klemme 1 til den røde lampe. For den grønne lampe, da klemme 5 allerede har positiv spænding, skal du blot forbinde en ledning fra klemme 3 til den grønne lampe. Den færdige tilslutning skal svare til diagrammet, og den vil fungere som det latterdiagram, der vises her.